Jeg vil også benytte lejligheden til at sige til hr. Morten Østergaard, at den bekymring, han gav udtryk for lige før, om hvorvidt, vent nu lidt, nu er klappen faldet ned. Sæt dig ned og lyt en gang til en fædrelandssang. Nørrebro er jo, jeg lige vil sige, det er snart ikke Danmark mere. For det land, der er dit og mit, hvor flaget blaffer rød og hvidt. Det er jo blevet en bydel, der er så fyldt af fremmede. Kæmpe for det, som vi tror på. En dansker kan jo godt føle sig helt fremmed selv, når han kommer der. Altså ud med alle muslimer i Europa og ind med jøderne. Hvorvidt, vent nu lidt, nu Kan du ikke forstå, hvad det er, jeg siger? Sæt dig ned og lyt en gang til det ord, som er frit. Du kan blandt se, hvor mange muslimer der er, ikke? Og du kan sige lige hvad du vil, hvis det er det, der skal til. Der, hvor de bliver flertal, der bliver det ikke rart at være mindre til. Sig hvad du føler, sig hvad du tænker, uden snærende lænker. Kan du ikke forstå, hvad det er, jeg siger? Var det ikke muligt at få bare én muslimerfri dag om ugen? Nu er klappen faldet ned. Nørrebro er jo, jeg lige vil sige, det er snart ikke Danmark mere. Jeg vil også have... Poul Nygaard prøver. Jeg vil gerne anmode Poul Skov om at gå ned, og det skal være nu. Det er nødstræt, ja her. Christen Tusinddal. Og de har sagt, det er hovedstyrelsen, der bestemmer i den øverste myndighed. Nu tør jeg lægge jer skæbne, jeg havde det. Det er for dårligt, tøsedreng. Jeg vil også benytte lejligheden til at sige til hr. Morten Østergaard, at den bekymring, han gav udtryk for lige før, om hvorvidt, vent nu lidt, nu er klappen faldet ned. En dansker kan jo godt føle sig helt fremmed selv, når han kommer der. Altså ud med alle muslimer i Europa og ind med jøderne. Kan du ikke forstå, hvad det er, jeg siger?